EU's fremtid, ja, det er også mine børnebørns fremtid. De næste år bliver afgørende for, om vi kan redde klodens livsrum. Jeg gik faktisk ind i politik, fordi naturen og miljøet var i nød. Og den bliver stadigvæk tromlet af industriens og landbrugens lobbyister. Det var det også så vildt og godt at se de unge mennesker på barrikaderne for vores fælles fremtid. Jeg er jo en kriger, og jeg er altså ikke færdig med at kæmpe. Men husk, vi kan alle bidrage. Så brug nu din stemme og stem på SF.